Ja, jeg vil så gerne lave et bevis for, at vi kan bruge den her formel. Og den forskrift, vi gerne vil finde ud af sådan, i helheden, det er f af x er lige med ax plus b. Og der er to forskellige formler, du kan bruge. Du kan bruge x2 er lige med x2, y2 er lige med x2 plus b, og y1 er lige med ax1 plus b. Og den jeg så gerne vil, den jeg tager udgangspunkt i, det er den her over. Og vi har to punkter, som vi bruger, som hedder x1, y1 og x2 er lige med y2. Og formlen starter med at se sådan her ud. y2 er lige med ax2 plus b. Og det vi så ved, det er, at det er en rigtig god idé, at vi har begge punkter ind over. Så vi siger y2 minus y1 er lige med ax2 plus b. Og så skal vi så have sat y1 formel ind på bagved. y2 er lige med y1 er lige med ax2 plus b minus start parentes ax1 plus b slut parentes. Og så skal vi så have ophedret den her parentes, og det gør du ved at lægge fortegn ind i parentesen, så det bliver til minus, og derved der kan du så, har du både en plus b og en minus b, og derved så kan du fjerne b'erne. Så har du så y2 minus y1 er lige med ax2 plus ax1 tilbage, og ved at du så har to a'er i den her, der kan du så sætte a uden for en parentes, så det kommer til at se sådan her ud. Og derved, der skal du så fjerne, eller dividere a, for at få divideret a, så skal du dividere x2 gange x1 med hinanden, og derved så kommer det til at se sådan her ud på begge sider. Og så har du så formlen her, beviset her. Så skal du så også bevise, at for b, at du kan finde den. Og det finder man ved, at du har et punkt, og så har du